Lørdag den 17. juni 2023 blev de tyske IC1-vogne sat i drift mellem København og Hamborg. Første afgang fra København med disse vogne blev kl. 9.02. Til fejringen af indsættelsen af disse vogne dukkede Rådet for Bæredygtig Trafik op med banner, og formanden Paul Kattler holdte en kort tale inden afgang. Vi har selv for dyden brug for at vise et alternativ til, at der skal flyves i disse tider. Og vi har også brug for, at vi tager et personligt medansvar for, at det sker. Politikerne er meget, meget gumpetunge, hvis jeg må sige det pænt. Og det vil sige, at vi andre må også vise, at vi tager det alvorligt, og vi vil det gerne. Og med det her tog, så kan man sige, så er der mulighed for, at vi ovenkøbet kan få en sædeplads til Hamborg. Og det gør jo ikke noget, fordi IC3-togene har sandt for dyden været meget, meget, meget hårdt reserveret og alt for få pladser. Vognene her er jo 90'er vogne, det er jo ikke splinter nyt materiel. Jeg håber, at de pusser godt op, og vi vil gå ind og dele diplomer ud hos passagererne og fejre, at de er med her på den første afgang. Men vi har også lyst til at spørge, hvordan de egentlig synes, togene er. For det kunne jo godt være, at vi vil jo gerne også have, at komforten er, som den skal være. Det er jo vogne, der er, jeg tror, passagererne vil opleve den som en helt del anderledes end IC3-vognene forhåbentlig på godt, men også på lidt dårligt, fordi den er jo lidt smallere i vognkassen, og det vil vi jo komme til at bemærke, når vi går ind i det her tog. Men stå og vink til os, og så gør vi klar til at gå ombord. Ja. Og om et øjeblik, så kommer vi rundt i toget for at se billetter, så vær sød og have billet og ID klar. Skulle der ellers være spørgsmål i forbindelse med rejsen, er velkommen til at kontakte personalet, når vi kommer igennem toget. DSB og togets personale håber alle får en behagelig tur. Welcome on this train towards Hamburg. This train will stop in Ringsted, Nyborg, Odense, Kolding, Padborg. In a moment, we will go through the train to see tickets, so please have your ticket and ID ready. Should you have questions, don't hesitate to ask the staff when we get through the train. DSB and the staff wish you a very pleasant journey. Willkommen in Zug nach Hamburg. Wir bitten unsere Fahrgäste, ihr Fahrkarten bereit zu halten, damit wir die Fahrkarten sehen kann. DSB und der Zugperson wünschen einen guten Reise. I ugerne op til dagen skrev flere medier om indsættelsen af disse vogne. Her var det primært negative artikler, der blev skrevet. Blandt andet, at vognene er fra koldkrigstiden. Men det er IC3'erne jo også. Og IC1-vognene er endda blevet renoveret flere gange igennem tiden. Der er også blevet skrevet om manglende strømstik og wifi, men det havde vi ingen problemer med at finde i dette tog. Og så har flere troet, at toget nu kører på diesel. Vognene her bliver trukket af DSB's Vectron-lokomotiver, som er elektriske. IC3-togene kører på diesel, så det er uden tvivl også en forbedring for klimaet, at afgangene nu kører med elektriske lokomotiver. Vognene er godkendt til 200 km/t i Tyskland, men i Danmark kun 180 indtil videre. Og desværre har det ikke været muligt at få svar på, hvorfor vognene ikke må køre 200 i Danmark. Men hvad siger kunderne til de nye vogne? Disse vogne er meget behagelige og dejlige at køre i, fordi de har en bedre komfort for ryggen og er mere tilstrækkeligt behagelige at sidde i en IC3'er.
Jamen altså, det er jo noget helt andet, end hvad vi er vant til her i Danmark, end vores IC3 og IR4. De er meget behagelige, og de har gode nakkestød op. Og vinduerne er meget store, hvilket giver ud af Storebælt meget godt synsvinkel og god udsigt. Der er jo fordele ved, at man kan kigge ud bagved, og det giver også en helt anden synsvinkel, hvad vi er vant til. Jeg synes, taget betragtning af, hvad gamle vogne er, så synes jeg faktisk, de er rimelig godt opgraderet til moderne behov. Der er nogle stikkontakter, men det er et begrænset omfang. Ikke? Klimaanlægget virker ikke så godt i nogle vogne, bedre end andre. Der må godt have været nogle gardiner af en eller anden art, men ruderne er sådan halvtonede, så alt er en positiv oplevelse. Vi glæder os til at køre på første klasse på rejsen. Jeg synes også, det er udmærket vogne, og jeg ved ikke, at det ikke virker ordentligt, men toget ligger meget godt i sporet, så det er meget godt. Jamen, jeg synes, man sidder meget behageligt. Der er rigtig store vinduer. Det er dejligt. Man kan se godt ud. This is the first training of electric power from Copenhagen to Hamburg, vice versa. Undervejs i toget blev der uddelt diplomer fra Rådet for Bæredygtig Trafik. Og i Odense kunne der lige sættes banner op hurtigt på perronen, mens der blev krydset med det første tog fra Hamborg med IC1-vogne. Togførerne ombord har meget at lave på disse ture. Blandt andet skal de aflåse hver dør på den side, der ikke er ved perron, når toget ankommer til en station. Det skyldes, at dørene frigives til begge sider. Så for sikkerheden, så skal dørene i den ene side altså aflåses 5 minutter før ankomst til en station. Men alt i alt ser det ud til, at vognene fungerer fint. Ja, vi er jo i hvert fald ude at køre med dem, og vi er jo med den første afgang fra København her til morgen. Altså, vi er jo glade for at se, at det er et fyldt tog. Der er mange, der gerne vil med tog til Hamburg. Også er flere, end der kan sidde i de vanlige IC3, diesel IC3-tog. Vi er glade for, at der er det mere plads. Vi er glade for, at det er med elektrisk trækkraft, så vi nu kan sige, at det er for alvor, at vi kan komme grønnere til det sydlige udland med tog. Vi ville alle sammen gerne have været med Talgo-toget, men mens vi venter på Talgo-toget, synes jeg bestemt, at den her løsning er acceptabel. Og jeg ved ikke, hvorfor man skal gøre grin, altid skal gøre grin med DSB. Altså, det synes jeg, man skal gøre med en vis måde og moderation, fordi at her har man altså valgt en løsning, der lå lige for, og det har ikke været nemt at lave sådan en løsning, fordi alting er lidt vanskeligere med jernbaner. Så jeg synes sgu, at vi også skal have lov til at rose, at den er kommet op at stå, og at togene nu kører, som de gør til og fra Hamburg. Og så håber jeg jo også, at det her er med til at styrke renæssancen i al almindelighed for at køre med jernbane til udlandet. For skal vi virkelig langt, så vil vi jo i dag ikke kunne nå så frygtelig langt. Så jeg håber på, at vi ser det her som et skridt i den nye renæssance med bæredygtig transport og international transport, som vi alle sammen går og håber og drømmer om. Mange var nervøse for, om godkendelsen til IC1-vognene ville nå at komme fra Trafikstyrelsen inden den 17. juni. Og mange ting skulle også testes inden. For eksempel her, hvor man afprøver handicapliften på Hovedbanegården. Heldigvis kom godkendelsen 2 dage før, og DSB kunne så i dagene op til indsættelsen transportere både vogne og lokomotiver til både Hamburg og København, så de stod klar til første driftsdag. In
etwa 10 Minuten erreichen wir Paderborn. In Paderborn wird das Personal gewechselt. Wir bitten unsere Fahrgäste, ihre Fahrkarten bereit zu halten, damit der deutsche Zugpersonal ihre Fahrkarten sehen können. Deswegen und das Zugpersonal wünschen en god rejse. Den første driftsdag gik heller ikke helt uden problemer. På grund af for lidt tid og manglende folk til at klargøre stammerne i både Belvedere og i Hamborg, blev nogle få afgange erstattet med IC3. Og vi kommer stadig til at se IC3'er i Hamborg resten af året, da afgangene mellem Hamborg og Aarhus, samt den ene natafgang til og fra København, stadig vil blive kørt af IC3. Resten af afgangene forventes at blive kørt med IC1-vogne. Og med disse ord vil jeg sige tak, fordi I så med. Husk at give et like og abonnere på kanalen, mens vi ser toget sætte i gang til jernbanegaloppen her i Padborg.